Altså tiden, det er vi dem med. Så til næste mødeplanen, det er start nummer 21, Benjamin Grauer Hansen, Det er først nu, du skal sige det. Start nummer 22, Christine Møller Folknar, og start nummer 23, det er Nana Josefine Gård og AB's Klasse Lane, holder klar på opvarmen. Resultatet for Louise Jordsat leje E blev i 7 fejl. Her er 3 fejl for overskridelse af fejlfri tid. Tiden var 89,4 sekunder. Fejlfri tid er sat til 81 sekunder. Nej, hun er bare så bange for at høre sig selv på bunden bagefter. Jeg var klar til det, så nu rører hun ud af det. Og han går på sidste, faktisk. Yes. Den var